Hej, jeg vil fortælle om en oplevelse, jeg har haft. Derfor vil jeg dele den med jer. Dengang jeg var ung og kom til tandlægen. Jeg ventede på min tur, og da det blev min tur, satte jeg mig i stolen. Tandlægen sagde, at det blev anbefalet at tage røntgenbilleder af alle mine tænder. Røntgenbillederne var færdige, og senere kom tandlægen hen til mig. Han opdagede, at en tand lå forkert, og anbefalede en operation. Okay, jeg spurgte, hvilken tand han mente. Han sagde, at det var en visdomstand og viste mig, hvor den lå. Jeg tænkte, at det var slemt, så jeg valgte at få den fjernet. Så fik jeg en ny tid for at få fjernet visdomstanden. Senere, efter et par uger, så kom jeg igen til tandlægen. Så blev det min tur. Jeg gik ind og så et par bedøvelsessprøjter, som var klar til operationen. Jeg tænkte, hvorfor så mange bedøvelsessprøjter? Han spurgte mig, er du klar til operationen? Jeg svarede ja til at få fjernet visdomstanden. Så lagde jeg mig ned, og han begyndte med at give mig bedøvelsessprøjten. Jeg besvimede, og det blev helt sort. Pludselig så jeg mange mennesker. Det var umuligt at se, hvem det var for mig. Alt bevægede sig meget hurtigt. Det gik ekstremt hurtigt. Jeg så en hvid plet, der voksede sig større i meget høj fart. Pludselig vågnede jeg hos tandlægen, efter at have set mange mennesker og et helt hvidt lys, og jeg var forvirret. Jeg spurgte tandlægen, hvad der var sket. Tandlægen så skræmt ud, og jeg så en klud med vand på min pande. Jeg tænkte, hvad er der sket? Jeg sagde til tandlægen, at jeg ville rejse mig, men han bad mig blive liggende. Jeg var stadig forvirret. Jeg ville rejse mig igen, og han talte højt. Til sidst ignorerede jeg ham. Så rejste jeg mig op, men pludselig kunne jeg ikke stå. Jeg havde ingen kraft og var meget svag. Så tog tandlægen fat i mig og lagde mig tilbage i stolen. Derefter lyttede jeg til, hvad tandlægen sagde. Jeg så flere ambulancereddere med en stretcher. Jeg tænkte, er det mig? Jeg var helt forvirret. Jeg lå på en stretcher. Tandlægen fulgte med mig til ambulancen. Så spurgte jeg tandlægen igen og igen, hvad der var sket. Hvad var der sket? Tandlægen svarede ikke. Så spurgte jeg igen og igen. Jeg fortalte, at jeg havde set mange mennesker og et helt hvidt lys, og jeg ventede på et roligt svar. Tandlægen indrømmede, at min puls var meget, meget lav. Det gav pludselig mening for mig, at det var en nærdødsoplevelse. Jeg fik kuldegysninger.